Der blev skrevet verdenshistorie på Københavns Rådhus i dag, da 10 homoseksuelle par giftede sig, eller som det hedder officielt, indgik registreret partnerskab. Der var utrolig mange mennesker til globryllup på Rådhuspladsen i eftermiddag. Det var ikke berømtheder, der skulle giftes, men folk med stillinger som sygehjælper, ekspedient, fuldmægtig, præst og kemiingeniør. Det særlige var, at det var bare brudgomme, der skulle have papir på hinanden. Ja, der vil om et øjeblik blive afholdt en ganske kort tale her ude for dem alle. Derefter vil de parvis komme i universet her og få foretaget selve vielsen. Om igen indgåelsen af deres partnerskab. Og pastor Harald Søby var med i dag. Han har i årvis viet bøsser og lesbiske, uden at det dog havde nogen kirkelig eller juridisk gyldighed. Med denne registrering sikres de med få undtagelser samme samfundsmæssige retsgarantier som ægtepar i det danske samfund. Er der ikke noget, der næsten kunne tyde på, at det stadigvæk er et tabuemne, siden at det har sådan en vældig interesse? Jo, for ellers, hvis det var naturligt, ikke, så var der ingen grund til at lave alt det opmærksomhed om det. Men altså, på den anden side set, det er, altså, når noget foregår første gang, ikke, så vil det være okay, altså. Hvordan kan det være, at I havde sagt ja til at gøre det lige i dag, hvor I vidste, det ville være sådan en presseopbud? Vi vidste ikke, der ville være så mange. Nej, det er lidt overraskende. Men selvfølgelig vidste vi, der ville være nogen. Det er måske ikke lige det, men I havde forestillet jer. Men vi har ventet i 11 år, ikke? Så det er på høje tid. Ikke? Axel og Eigil har været sammen i 40 år og delt efternavnet Axil, men første dag blev deres forhold bekræftet i lovens forstand. Kristne grupper havde bebudt stor demonstration og har kaldt dagen i dag for Sodoma-dagen og forudsagt en invasion af mørkets sønder. Denne dame ledte forgæves efter den kristne demonstration. Kør nu en gang, fordi jeg er også kristne, ikke? Jeg er også lesbisk, så det. Har du set den kristne demonstration? Nej, det har jeg ikke, heldigvis. Men man kan sige, at jeg er selv en kristen demonstration, men for det modsatte synspunkt. Selvom moddemonstrationen var usynlig for bryllupsgæsterne, blev den afholdt. I den anden ende af pladsen samledes en lille gruppe i bøn og sang for at markere deres sorg over loven om registreret partnerskab. Lesbiske kan naturligvis også blive registreret, men ingen havde lyst lige i dag.